Vi kommer lidt fra to forskellige steder i sådan musikalt, så det er sådan en blanding af de to ting. Jeg er sådan lidt, den lidt poppede del af det, eller sådan altid været sådan en popdreng, der var lille. Sådan min primære inspirationskilde, det var Michael Jackson, ligesom rigtig mange andre i min generation. Og det var ligesom, der har været masser af inspirationskilder sidenhen, men for mig, det er ligesom det, der har dannet min opfattelse af, hvad en performer, en artist skal kunne. Så det er ligesom der, hvor jeg kommer fra. Og så spejser jeg op med... Ja, jeg kommer fra en jazz- og rock-baggrund. Jeg elskede jazz og gik til jazzfestival, mens alle de andre gamle venner gik til Roskilde Festival, og så lige pludselig så jeg lyset og oplevede, hvad det er, rockmusik i virkeligheden kan, og hvad det er, musik, når det bliver ekstrovert, i stedet for at blive introvert, hvad det kan. Og den oplevelse med hele tiden at prøve at ville flytte nogle grænser, og komme nogle steder hen, hvor man i oprør mod, hvor tingene er henne nu, så skal nogle nye steder hen, samtidig med, at man bliver inspireret af, hvor vi er henne tidsmæssigt. Ja. Sammen, så det giver sig og på så, en måde. Og så er der 10 års forskel mellem os, og det gør, at der er 10 års forskel på moder, der er 10 års forskel på musiksmag, og ja, det er jo også... Spændende. Hvad havde man sit første kys til? Hvad havde man... Var det... Var det Aqua, eller var det... Var det The Cure, eller... Ja. Det gør det mega sjovt at skrive musik sammen. Ja. Det er meget sådan... Det gør det i sig selv bare sindssygt inspirerende. Sådan at sidde sammen og omkring klaver og skrive nogle melodier og have forskellige referencer og også ens referencer, og så kommer der noget ud af det. Ja. Og så... Men hele, jeg kan stadig, og jeg har ikke kunnet finde ud af, om det var fordi jeg var teenager i den tid, men alt det musik, der skete fra 94 til 97, hvor tingene gik fra, der var hele grunge-bølgen, som var oprør mod det helt polerede og det helt pæne, en ting, som jeg måske glæder mig til kommer tilbage. og den diversitet, der var på det tidspunkt, hvor der var en helt musikbranche, som gik i oprør mod verden og gik i oprør mod sig selv. Og når vi sidder i studiet sammen, så er det godt hele tiden at sparke sig selv over skinnebenet og være sådan, nej, vi skal videre. Ja. Og så er det så mig, som er opvokset med Britney Spears og alle de andre der, sådan nullerne, der hvor jeg er opvokset. Jeg vandt, jeg kan godt lide ud en flash, det har vi også sådan, jeg kan godt lide, når tingene lyser op, og der er lidt pang og sådan. Ja, og jeg kan bedst lide de. Jeg må gerne være skygge. Lidt skygge, lidt mørkt. Ja, det er fedt. Så det er den der kontrast der skaber SHERPA på en eller anden måde. Ja. Jeg kan huske første gang Aphex Twin. Jeg så Aphex Twin-videoen, og jeg er i tvivl om, jeg så den på Boogie, eller hvad det hed dengang. Med Come to Daddy, som dels musikalsk var fuldstændig vanvittigt. Det var første gang, man hørte Big Beat i en mainstream-sammenhæng, og så den mest fuldstændig cutting-edge musikvideo, og helt skræmmende og trak på nogle horrorfilm og uhyggelige masker, instrueret af Chris Cunningham, som han var meget hip dengang. Siger du, kigger på på den der måde, sådan, dengang du ikke var født. Ja. Men første gang man tog Aphex Twin-videoen med det her helt smadrede beton-æstetik og de her sindssygt scary figurer, der kom frem. Og nu er det ikke så lang tid siden, du så den første gang. Nej, jeg tror, hvordan var din oplevelse af det, da du så den? Det var sådan virkelig, altså det er jo egentlig om dagen, men alligevel selvom det er om dagen, så er det bare sådan helt vildt uhyggeligt. Og så render de der små mænd rundt med sådan det samme ansigt på, med det samme smil der. Utrolig uhyggelig film. Og en æstetik, hvor man ikke er bange for, at det må være grimt. For måske er vi inde i en tidsperiode igen, hvor det er okay, at man gerne må være grim. Det er håbet, eller? Det er håbet på et eller andet tidspunkt, det er okay. Ja. Altså, jeg har også addet, altså Robin addet jeg lige til sidst, fordi det er også, altså det er jo lige mig. Altså det er jo sådan, jeg elsker popmusik. Altså det er simpelt, og det er bare nogle dejlige melodier, som man får på hovedet, og dejlig stemme.
Og der er også en eller anden sådan autoritet over hende, der sådan, hun er bare sig selv, og hun kører bare derudad. Som så også utrolig erfaren og har været, siden været superstjerne, siden hun var lille, men altså stadigvæk, det er sådan, det indbegrebet er sådan for mig, hvad en god popsang er, og det er klart inspirerende for mig, når vi sidder. Så kan det godt være, at vi ikke laver præcis Robin-musik, men igen, inspiration, det er jo ting, som man ikke selv lige har fundet på, eller ting, man opsøger, som andre har lavet, som man ikke lige selv har lavet. Og så får man ligesom en eller anden kreativ indspark. Og det, der var så fedt, da Robin, de tre EP'er med Robin kom frem, nu er dem, vi snakker om, så der havde man den der følelse af, gud, nu er der blevet samlet op på et helt livs musikhistorie her, og nu er der et ønske om at få lavet noget elektronisk musik, som kan sparke røv, samtidig med, at man sagtens kan mærke hele pop-universet bagved. Ja. Og så tror jeg, at vores musikalske... Vi kunne sidde og spille gode sange her de næste to timer, men det musikalske ønske er hele tiden at sørge for, at melodierne holder. Mm. At når vi har siddet, da vi skulle lave vores SHERPA-playliste, var det sådan, okay, det der gennemgår det hele, det er, at det er gode melodier. Mm. Det er sjovt. Så er det ligegyldigt, om det er fra 86, eller ja, endnu ældre, 82, om det er Dweller, eller om det er 2010, Robin, eller... Og hvis vi bare, det er jo selvfølgelig blindt naivt håb, men hvis man, jeg tror i hvert fald, det er et stort drive i det at lave musik også, det er også derfor, vi får noget sammen som band, det er, at okay, vi skriver, vi bilder os selv ind, her har vi fundet nogen, som vi føler, vi skriver bedst med i hele verden. Og når man kan få, så kan det være, der er nogen, der lytter på et tidspunkt, men det er i hvert fald vigtigt at sidde selv og føle, at de melodier, der bliver skrevet i studiet, er vedkommende og gode nok til at blive. Mm. Vi startede egentlig også, altså vi havde lige et par sessions til at starte, men det gik rigtig godt, men så startede vi egentlig med at lave en lang playlist. Du lavede en lang playliste fra din inspirationsperiode. Ja. Og så fik vi ligesom bare lavet en lang playliste med alle mulige numre, der inspirerede os, for ligesom også at skabe et andet fundament, sådan musikalsk. Ja. Så vi havde de samme referencer, når vi sad og skrev musik. Det brugte vi lige sådan første måned på, vi skrev også, men sådan, hvor der vi lige havde nogle playlister, hvor vi lige sådan fik samlet nogle ting. Så ja, det er egentlig meget sjovt. Det havde jeg helt glemt. Men... Jamen også, for det er jo der, man lærer hinanden bedst. Det er jo det, musik kan. Det er, at man kan, om ikke andet, så kan man i hvert fald mødes der. Ja. Og nu startede vi i band, og tit så starter man i band, fordi man føler en samhørighed, og så er det bare så godt at lære hinanden at kende gennem musikken. Jeg havde også addet Peter Gabriel med Sledgehammer. Det er sådan et live clip, men det er egentlig fordi at jeg elsker musik, der også bare tør spark, altså nu er det så måske ikke den bedste reference, det er mest bare fordi han står i sådan en dejlig hvid læderjakke sammen med hans guitarister, der står i hvid læderjakke og har den der sådan lidt det punk-stilen der, som der var i 80'erne, som jeg utrolig godt kan lide. Det var også lidt i musikken med 80'erne, at man ligesom turde virkelig bare at gå planken ud og så bare give den gas. Altså det tror jeg egentlig, der var ikke så meget play cool. Nej, det var præcis, det var ret fedt. Jeg ville ønske, at jeg lige var født 20 år tidligere, og så ellers bare kunne give en gas. Jeg ville have det vildeste hår. Jeg ville virkelig bare køre den der stil. Og så lidt glimmer og... Ja. Så det, do it! Do it!